Maar klaas nog. Ja, det går virkelig lidt åndssvagt, men jeg har altså ikke, jeg har ikke 1000 kroner. Jeg har ikke 1000 kroner til at leje et hotelværelse for lige for at sove 8 timer. Så jeg kan godt klare mig mere, og jeg kan lige sidde og sove en time gang med et eller andet hjørne, et eller andet sted. Jeg kan godt sidde oppe i sådan en stol lige og sove en times tid. Det vil give vildt meget pladser. Men så er der så ikke noget her. Så er det sådan en form for pippe, man prøver sig frem, ja. Men det er sådan en kasse, altså en meter høj, ja. Så er det så siden, man så er nogle hængsler her, så er der siden, man ligger ned. Men det er ikke sikkert, man kan det. Man kan ikke vippe noget ned. På grund af det der. Det skal være smalt. Man kan ikke vippe noget, der sidder sådan sammen. Så vil den gå mod hinanden der. Men det må man lige finde ud af, at vippe det ned. Så har man sådan en kant der. Her på så ikke går helt hernede. Det kan også, man kan også godt lave sådan en tag der. 80. Man kan også sidde her. Nej, man kan også have sådan en aluminiumsramme, så om det bliver bare mere og mere kompliceret, når man skal have alle mulige ting og sager sådan. Så, altså der er ikke stærkt nok til at holde 100 kilo sådan, ikke? Det er det, man lige sådan skal finde ud af, ikke? Jo, så man sidder her med ryggen op her, så man sidder der og strækker benene ud der, og så støtter, det skal jo nok kunne holde. Så det må man lige finde ud af. Så man kan også bare lade den være, sådan en boks. Man kan også bare lade den være. Og så her sådan en stol indeni, hvor man lægger ryggen ned. Så det er sådan en anderledes. Så må man finde ud af, hvordan man skal lave det. Hvordan pladerne skal sidde og sådan noget. Så sådan nogenlunde. Så er der en aluminiumsramme her. Så er der en ramme her. Så skal man til at lave sådan noget PVC-telt. Så, men altså pladen til taget kan også ligge ind i. Det vil så være en meter gange 70. Det vil svare til sådan en her. Så, men det kan se. Og drop det, fordi jeg har 10.000 til den her. Men den der blå trækvogn, den vejer altså 31 kilo.
Så skal jeg så igen, når lige sådan slæbe op og ned ad trap. Sådan et blå trækbord. Nej, fordi den der, man kan lave sådan her. Hvis man kan lave sådan en, der vejer, jeg ved ikke, hvor meget, 10 kilo eller sådan noget. Så kassen kan jo sidde løs ovenpå. Altså sådan en kan jeg altid bruge. Jeg kan jo starte med at lave vognen sådan en. Der er 70 gange meter, som er 6 hjul. Så det er jo sådan set, der er 6 hjul, der skal fat i. Kan man købe på Harald Nyborg? Det er også herude. Jeg har ikke åbnet, jeg har gemt den. H7. J virker ikke. Keyboard 2. Så skal jeg 2 H'er. Hjul. Det er transporthjul. Nu er det så har en Nyborg, man kan få alle mulige andre. Så de 120 mm sådan noget. Men lad os nu klikke på den her transporthjul. Og pris. Så der er mange forskellige. Så de hjul her er altså ikke særlig store. Så. Sådan nogle billige nylonhjul. Så, jeg ved ikke hvor mange centimeter de er. Det er sådan billige nylonhjul uden bremse på. Så er det stort, det er 7 cm, 70 cm, de her nejler du. Så det er sådan nogle billige nogle. Det er nogenlunde 75 mm. Det er sådan nogle hjul, som dem er, de koster altså 15 kroner stykket sådan nogle. Se, de kan tåle 58 kilo per styk. Så det skal ikke være sådan nogle der. Det er så møbelhjul. Så de er 50, de er så mindre. Det er tintehjul, der er også nogle nylon der. Til 80 kilo. Så de skal være større end det, er kun 5 cm skal være meget større. Så det er sådan nogle der. 75. Så de koster 80, men de skal være større. Bare lige for at vise dem. De skal være større. Se. De kan holde op 60-120 kilo. Står ikke, hvad de vejer da. Jo, de vejer 150 gram. Så de vejer jo ikke sådan helt vildt. Det er 75. Så kan man få nogle bedre med gummi på. Så 10 kroner mere kan man få nogle.
10 cm. Men de bliver så også, hvad det er, sådan nogle nylon nogle. Så det er nok, ja, så kan man få 125 mm, altså lidt gummiagtigt, så det er så bedre nu. Massiv sort gummi, så de vejer fra 100 til 200 kilo. Så de vejer 1,3 kilo per styk. 1,3 kilo. Så de vil også være bedre til at køre. Jeg tror måske ikke være større end det der. Så 1,3 kilo. Så det er de største, de har her med brems. De her, det er de største, de har med, der skal følge brems på. Se, de vejer jo sådan set det samme, så man lige så godt tage de der, de vejer også 1,3 kilo. Så de vejer 135 til 27. Så det er sådan nogle gummihjul, nej, det er lidt større, så det er nemmere at køre på et fortov. Så om det er nødvendigt, om det er nødvendigt skal holde så mange 100 kilo. Det er ikke sikkert, så man kan prøve at tage de store, så kan de i hvert fald holde jo. Ja, man kunne også være smart. Man kunne også, i stedet for den der plade der, man kunne lave den 60 x 90 cm, fordi så kan den jo være inde i boksene. Hvis man laver sådan en 60 x 90 og så selve boksen, boksen skal være løs også, og så kan man putte den der ind i. Man kan putte den der plade ind i, hvis man nu skulle transportere den der boks i bus eller sådan noget. Nej, fordi så kan boksen jo, den der boks, det er sådan en man monterer oven på den her, så kan man putte den ind i. Man kan putte den ind i kassen nu.